Hvis du gerne vil se, hvordan min dag som ejendomsmægler ser ud, så skal du følge med her. For den starter altså først inde på kontoret, hvor jeg lige skulle forberede en vurdering, inden jeg skulle afsted på Jernhesten. Og efter vurderingen skulle jeg hurtigt tilbage på kontoret igen. Og inde på kontoret igen, der fik vi glædelig besøg af en tilfreds sælger, der kom med en lille gave. Så stod hun på webinar og en gang frokost, hvor Madsesund Molly var meget nysgerrig. Afsted mod Højbjerg på fremvisning, og til dem, der følger med her på Instagram, ved hvad Liv synes om huset. Okay, wow. Og vi får selvfølgelig slukket og lukket. Så afsted ind mod byen igen. Jeg skulle hurtigt ind på kontoret, lige have printet noget, og så egentlig afsted på den tohjulede en gang til, fordi der stod på endnu en vurdering. Efterfølgende ind på kontoret igen og afsted med det samme. Og den her gang stod den altså på en vurdering ude på Aarhus Sø, og sikkert værd at cykle afsted i. Så lige et lille akavet vink i elevatoren, ja tak. Hurtigt ind mod kontoret, få besvaret de sidste mails, og så ellers afsted på dagens sidste fremvisning. Og efter fremvisningen på Frederiksplads, jamen der kunne jeg lige stå og nyde udsigten, inden den stod på status